Hej, mit navn er Anne Sørensen. Jeg er supervisor hos Voxmeter og ansvarlig for supporten af medlemmerne i Voxmeters panel. Medlemmerne i Voxmeters panel bliver rekrutteret via telefon, og hver år snakker vi med 52.000 mennesker. 7 ud af 10 af dem, vi snakker med, siger ja til at deltage i et interview, og 7 ud af 10 siger ja til at deltage i panelet. Alle medlemmer i Voxmeters panel er sikret 100% anonymitet. Voxmeter overholder også kvalitetsstempel, kvalitetsmåling og videresender aldrig kontaktinformationer videre til andre. Hos Voxmeter betyder kvalitet alt. Og fordi alle er tilfældigt udvalgt og rekrutteret via telefon, er alle persontyper repræsenteret i undersøgelserne. Som panelmedlem er man med i Voxmeters loyalitetsprogram. Vores medlemmer honoreres med 1 krone per minut, de deltager. Disse kan enten benyttes til donationer, til attraktive produkter eller gavekort. Voxmeter støtter herudover velgørende organisationer, hvor vi gav 1,1 millioner i 2014. Som medlem har man sin egen panelmedlemsside. Her kan man se point, gaveshoppen, donationer, præmier og vinderlisten. Herudover har man også adgang til support og alle undersøgelserne. Hos Voxmeter kan du have tillid til, at vi altid har fokus på anonymitet og kvalitet. Du må have en rigtig god dag.